SAS stadigvæk er det største. Men det har leveret en rigtig stærk udvikling i december. Men det ændrer ikke på, at Norwegian vokser hurtigere i øjeblikket. Norwegian har øget deres passagertal med 14% i 2016, og SAS er vokset kraftigere end det SAS har gjort i mange år, og har faktisk øget passagertallet med næsten 9%. Men når vi kigger ind i 2017, så vil SAS ikke få så mange passagerer flere i flyene, og Norwegian vil fortsætte et meget højt tempo. Så for mig er der slet ikke nogen tvivl om, at allerede her i januar og februar, der vil Norwegian målt på 12 måneders basis blive det største flyselskab i Skandinavien. Men siden 2016, så er min dom altså stadigvæk at SAS er størst. Okay, så har vi næsten det samme til lagt, fordi hvis du siger januar, så er vi sådan ikke den samme kalendermåde. Nå, jeg skal lige høre dig. Jeg tror, vi er begejstrede på den her nyhed, fordi at der skete jo lidt for nylig, at Ryanair, altså det irske lavprisselskab, faktisk overhalede Lufthansa. Det håber jeg, vi kan blive enige om. Således at Ryanair nu er det største luftfartsselskab i hele Europa. Så spørgsmålet er bare, altså det her tronskifte, der sker over hele Europa, Norwegian bliver snart større end SAS osv. Hvor ender det her henne? Ja, det her er endnu der, hvor der er sådan, at de gamle flyselskaber, netværksselskaberne, de er nødt til i et eller andet omfang at forsøge at genopfinde sig selv. De har jo en forretningsmodel, der igennem mange år har taget udgangspunkt i de forretningsrejsende, i det at have et fint masket netværk med masser af destinationer og masser af afgange, daglige afgange, som kan tilfredsstille de forretningsrejsende og deres behov for fleksibilitet. Og det marked vokser bare ikke rigtig i øjeblikket, og det gør markedet for fritidsrejsende, og det gør markedet for fritidsrejsende særligt, fordi lavprisselskaberne tilbyder så lave priser, som de gør. Og det er altså den del af markedet, der vokser, og det betyder også, at nogle af de forretningsrejsende, de begynder at rejse på de afgange hos lavprisselskaberne, som passer. Det er bestemt ikke alle afgangene, der gør det, der er heller ikke så mange afgange, men på mange afgange, jamen, der giver det mening for dem at flyve på lavprisselskaberne også. Men det gør det altså svært for netværksselskaber. Jeg ved ikke, det er selvfølgelig kompliceret område det her, men SAS, hvad er det største hemsko for, at de kan konkurrere ordentligt med Norwegian? Altså har noget at spille tilbage, altså jeg tænker, er det ejerskabet, er det fagforeningerne, hvad er det, der skal til? Altså for SAS' vedkommende, de spiller principielt bare på en lidt anden boldbane end Norwegian. SAS er jo et skandinavisk flyselskab, der har udgangspunkt i de frekvente skandinaviske rejser. Dem der rejser tit, og hvis det er sådan, at SAS skal kunne levere et ordentligt produkt til dem, så skal de kunne flyve mange gange på de samme destinationer, på mange destinationer hver eneste dag mange gange. Og det er ikke en måde, som Norwegian kan lægge deres forretning op på. Vi kan også se i dag, at Norwegian, de vokser ikke kun ind og ud af Skandinavien, de vokser i Spanien, de vokser i Frankrig, de flyver fra Frankrig til USA. Norwegian har jo gjort hele verden til deres boldbane, fordi man har et så lavt omkostningsniveau, at man kan etablere sig, og man kan tage passagerer fra de store netværksselskaber, stort set overalt i Europa og nu også i USA. Men de her drømme om at være sådan et stort langdistanceflyselskab, som SAS har været i gang, altså siger du nærmest, at de har givet op og overgivet den bane til Norwegian nu? Ja, jeg ved ikke, man kan sige, at de har givet op. Altså, de har ikke overgivet det til Norwegian, men når SAS vil være et skandinavisk flyselskab, så er der også grænser for, hvor meget langdistance du kan etablere ind og ud af Skandinavien. Og særligt med det højere omkostningsniveau, som SAS har, målt i forhold til nogle af de nye opkomlinger, der er i sektoren. Det er altså blandt andet Norwegian. Lidt på nye tal, der viser, at flere danskere har fået at vide, at de har kræft, og det er jo altså en dårlig nyhed. Men der er også en god nyhed, det er nemlig, at rekordmange overlever kræften. På 10 år er der sket en stigning i antallet af kræftdiagnoser på 10%. Det viser tal fra danske regioner. Men tallene viser også, at færre dør af det. Faktisk er kræftdødeligheden faldet hvert år siden 2005, og er nu på det laveste niveau nogensinde. Ja, lad os lige se lidt på udviklingen i antallet af kræfttilfælde og overlevende i Danmark siden 2005. I 2015 fik 626 ud af 100.000 danskere konstateret kræft mod 568 i 2005, og det er en stigning på 10%. I 2015 døde 241 ud af 100.000 danskere af en kræftsygdom, og det er det laveste antal nogensinde. I 2005 døde 274 ud af 100.000, hvilket betyder 12% færre dødsfald på 10 år. Det viser nye tal fra det, der hedder dødsårsagsregisteret. Ja, så skal vi have en reaktion på det. Liselotte Blixt, du er med os. Til trods for, at det går den rigtige vej i forhold til, at flere jo altså overlever kræft, så er I hos Dansk Folkeparti ikke tilfredse med kræftindsatsen. Hvad er det, I stadigvæk savner? Jamen, det vi savner, altså først vil jeg sige, det er rigtig godt, at vi går den rigtige vej. Men når vi ser det over en 10-årig periode, så er det jo ikke ret mange flere, der overlever. Og når vi sammenligner os med de nordiske lande, så kan vi se, at vi har et meget stort gab
på, hvem vi opdager har kræft, til hvor mange der overlever. Det vil sige, at vi finder simpelthen kræfttilfældene for sent, og det vil sige, at det er med at gå til læge, det er med at blive sendt fra lægen og til sygehusene, der gør et rigtig godt stykke arbejde, men de kan ligesom ikke gøre arbejdet før, at de har patienten, der har kræft. Og der synes vi, at det er vigtigt at sætte ind, og netop når vi ser på vores lægemangel, så har vi altså områder, der har 5-6 ugers ventetid til at komme til en læge. Men der er jo også nogen, der mener, Liselott Blixt, at der er for meget fokus på kræft, at det faktisk betyder, at der er andre sygdomme, som ligesom står i skyggen. Hvad siger du til det? Jamen, det kan jeg godt forstå, at de har, og det er også en af grundene til, at vi beskæftiger os med mange af de andre sygdomme. Jeg har også kaldt Danmark vil gå op til, at de andre afdelinger på sygehusene har de samme gode vilkår som, fordi det er vigtigt, Der er jo altså problemer teknisk med at holde forbindelsen til Liselott Blixt. Det skal jeg beklage. Vi skal lige have en opdatering på vores historie, altså den, som nu ruller i gul i bunden af skærmen. Den handler om en brand, der i går aftes kostede 2 personer livet i Aalborg, og som var påsat. Ja, og det er netop har fået at vide i en pressemeddelelse, sendt ud af Nordjyllands politi, er, at som sagt, branden var påsat af en gruppe på det nye 5-7 personer, og ved ildspåsættelsen gik der ind i en af gerningsmændene. Den blev slukket af en af hans kammerater. Vi venter på, at politiet holder et pressemøde senere. Jeg kan også lige oplyse, at Nordjyllands politi efterlyser vidner til mordbranden i Aalborg. Altså noget, vi følger op på senere her på News, så snart der er nye oplysninger, og politiet er klar til at holde et pressemøde. Altså information om, at der er en lille gruppe mennesker, der har stået bag den her mordbrand i Aalborg. Vi skal videre til sagen om ældre, som bliver længere på arbejdsmarkedet. Det viser den en rapport fra Finansministeriet. Ja, rapporten viser, at beskæftigelsen blandt de 64-årige er steget markant siden år 2000. Dengang var omkring en tredjedel af aldersgruppen i beskæftigelse. Nu er det antal steget til cirka halvdelen. Ifølge eksperter så skyldes stigningen, at danskernes levealder er steget, samt at efterlønsreformen fra 2011 har virket efter hensigten. En anden sag, som vi også har fortalt om de seneste dage her på News, handler om fake datingprofiler. Og det selskab, der står bag en række datingsider med de her falske profiler, truer nu deres medarbejdere til tavshed. Det er selskabet Data Entry, der blandt andet står bag datingsiden matchclub.dk. Det var også dem, som vi omtalte i 22-nyheden i går aftes. Og det er altså dem, som truer deres medarbejdere med en bøde på 260.000 kroner, hvis de afslører detaljer om deres arbejde. Det fremgår af en intern besked til medarbejderne, som Jyllandsposten er kommet i besiddelse af. Og Forbrugerombudsmanden har nu besluttet at gå ind i hele den her sag om den organiserede svindel med de her datingprofiler. 2 personer er blevet ramt af skud i den sydlige del af Aarhus. Skyderiet fandt sted her på Kridthøjvej i Højbjerg ved Aarhus, hvor politiet modtog en anmeldelse kort efter kl. 19 i aftes. Den ene person blev ramt i albuen, og den anden i låret. De er begge uden for livsfare. Livsfare, det oplyser Vestjyllands politi. Efter skudepisoden blev 3 mænd anholdt i sagen, men de blev ikke fremstillet i underholdsforhør. De er nu løsladt igen. Og nu er kommissar Carmen Vejrudsigt, der blandt andet handler, ved jeg, om noget regn, der er blevet sne. Øst for Danmark er det rigtig koldt, og det er det også sydfor, og det betyder, at kold luft trænger op til at sydfra, men vestfra trænger der mild og fugtig luft på, og når de to ting mødes, så bliver det til snevejr. Det er blevet til den østlige del af Danmark, mens det i Jylland er så nu blevet så varmt, at det bare er kommet som regn. Sådan her ser det ud fra 3. sal i København Nordvest. Det er tydeligt at se, at der er hvidt udenfor i luften, og det fortsætter altså lige nogle timer endnu. Det er primært øst for Storebælt, at man kan få det her sne her, og det falder altså som slud eller tøsne, og vil også i løbet af eftermiddagen og aftenen smelte igen. Prøv lige mærke til, hvor varmt det er på bagsiden her. Det er altså det, der skal brede sig længere ud. Det sted, der får flest udfordringer med sne, det er på Bornholm, hvor der kan komme en snestorm. Der er masser af vind, hård vind til hård kuling fra syd og senere drejende i vest. Og så vinterfald, sne, der falder i frostvejr, der betyder, at det kan fyge rundt, og det giver altså trafikale udfordringer for Bornholmerne i eftermiddagstiden. Ved 3-tiden forventer jeg, at det holder op med sne her ved
Sjælland, og så er det kun Bornholm, der får det her tilbage. Til gengæld er der stadigvæk vind. Det påvirker altså også færgerne for Gedser Rostock og for færgerne til Rønne. Der er der altså aflysninger, så gå ind og kig, hvis I skal ud og sejle, hvornår de her færger kører. Der er også restriktioner på broerne og kraftig vindstød er. Tusindvis af efterårs- og vinterstyles fra de bedste designer brands. Vi leverer lynhurtigt på 1 til 2 dage. Shop udsalg i ro og mag på Boozt.com. Med Telmore får du mobildækning, når du er langt ude i den vilde natur. Og når du vil have hjemmebio på bagsædet. Du får frihed til at fokusere på det vigtigste. Og være sikker på, at alle hører det, når din mor ringer. Tak. Hos Telmore har vi lige nu udsat på en masse fede telefoner. Du får fri tale, tonsvis af data, endda på Danmarks bedste mobilnetværk. Og lige nu sparer du 1800 kroner på en iPhone SE til kun 79 kroner om måneden. Telmore, det er jeres snak. Bornholms Regionskommune søger ny kommunaldirektør. Kommunen er veldrevet med en god økonomi og har mange spændende vækstinitiativer inden for produktion, bæredygtig energi, fødevareudvikling, turisme.